dag er Danish Dynamite også i Sønderjylland ved den dansk-tyske grænse. Her besøger vi de nyoprettede grænsekontroller, der betjenes af betjenten Anders Kolding og hans hund Robbie. Anders Kolding styrer kontrolposten med hård hånd, så der ikke kommer uønskede elementer og smuglergods ind i Danmark. Gå ud og hente en kop kaffe. Jamen altså, jeg hedder jo Anders Kolding, og jeg er grænsebetjent her nede i Sønderjylland. Goddag, goddag. Så træder vi lige på pedalen. Hvad er grunden til besøget her? Kommer egentlig oprindeligt fra Sorø, men blev så forflyttet, er vel et pænt ord jo. Deporteret, hvis du spørger mig, fra min egen kreds, på grund af, at man efter sin mente, jeg var lidt hurtig til at trække våben. Men ved du hvad? Danmark, det er for danskere, og du kører bare ind jo. Min opgave hernede ved grænsen, det er, jeg populært plejer selv at sige, at jeg er en form for et kaffefilter. Det vil sige, at det er min opgave at holde alt grums og snask ude af Danmarks grænser. Du skal lige holde begge hænder på rette tak. Vi har ikke besøgt Anders Kolding længe, før han fatter mistanke til en person, der forsøger at krydse grænsen. Anders Kolding vælger at lave et rutinetjek af køretøjet. Jeg må bede dig lige om at stige ud af bilen og så lige åbne bagagerummet en gang. God bil, synes jeg. Tilbage i Sønderjylland er Anders Kolding i fuld gang med at kontrollere det mistænksomme køretøj. Den her, ikke også? Der fremover, der vil jeg godt bede dig om at tænke over, at når det er over 100 ml, så skal det i en pose. Der sker jo så det derude, at situationen spidser lidt til, og jeg er nødt til på ret kort tid at lave en handlingsplan med mig selv. Ikke noget med at køre, men du sætter lige tænding på, og så tjekker vi lige bremslygter også. Vi kan lige så godt tage den helt store tur, når vi nu er i gang. Sagde jeg, at du skulle starte bilen? Nej, det gjorde jeg ikke. Nej. Jeg bad om at sætte tænding på. Ja. Det er sgu da ikke det samme som at starte bilen. Nej. Jeg bruger humor meget i mit arbejde. Så prøver du lige at give mig det lange lys en gang. Ja, tak. Du kan bare trille dig indad. Så kører du en kraftedeme uden sele. I Sønderjylland får vi en hyggesnak med betjenten Anders Kolding, mens han holder et vågent øje med mistænksomme personer. Og det er ikke fordi jeg er racistisk, men statistisk set, så er det jo alle de fejlfaglende galt, men det er alle de brune sataner, som kommer her og ødelægger det for alle os andre. Ikke? Nå for satan, så er fanden løs i laksegade, hva'? Please roll down the window. Yes. And you put your hands on the wheel. Hvorfor snakker du engelsk til mig? What? Jeg snakker udmærket dansk. Jeg fatter jo straks mistanke til køretøjet der, ikke? Og får den stoppet, og ganske rigtigt, så viser sig min mistanke holdt stik. Der ser en mørklød mand inde i bilen, sidst i 20'erne. Han passer perfekt på det, vi kalder en terrorprofil. Ind i bilen, Anders Kolding har flere gange oplevet, at mistænkte har forsøgt at stikke af. Derfor beder han den mørklød mand om hans nøgle. Jeg er jo ikke helt idiot, men hvor er den mulighed der? Så, Robbie, så er der sat mere med hundæde, du. Jeg har valgt at kalde min hund for Robbie, efter Robbie Williams der. Jeg er faktisk efter Robbie Williams Jam, synes jeg. Jeg synes, de er næsten faktisk... Jeg synes faktisk, Robbie Williams Jam, det lyder bedre end Robbie selv. Kommer du fra Danmark nu her, før du kørte ud? Ja. Jeg prøver lige at lade være at snakke så hurtigt, ikke også? Nej, alt for hurtigt. Jeg fatter ikke en meter. Det kunne være, jeg skulle prøve at ringe til Peter. Jeg fatter ikke en meter. Hvis man ikke griner den, så er man sgu ikke dansk, du. Hvad? Ja, det forstår du så nok ikke noget af. Det har nok en anden humor dernede. Sender jeg lige Robbie ind her, for at se, om der var noget af en sov. Hov, hvad var det der? Jeg tror, vi har fået etableret, hvad der er galt her. Det, der simpelthen sker nu, det er, at Robbie han har simpelthen givet signal til mig om, at der er problemer her. Så nu rykker vi til plan B. Anders Kolding har stadig ikke fundet noget mistænksomt i det køretøj, han har stoppet ved grænsen. Du forholder dig bare helt roligt. Men hans betjent intuition fortæller ham, at den unge mand ikke har helt ren mel i posen. Nej, altså ikke noget. Ved du hvad, kammerat? Har jeg bedt dig om at sige noget? Satans krakke motor der. Som menig mand udefra, så kan det måske godt se lidt voldsomt ud, når man går i gang med at undersøge sådan en bil. Men det er simpelthen et nødvendigt onde. Simpelthen bare for at komme igennem det faktum, at der muligvis kunne være eksplosiver ombord på fartøjet. Jeg er jo så nødt til at træffe en beslutning derude i situationen. Og jeg vælger simpelthen at give ham en Anders Kolding-test. På et givet tidspunkt, der må vi konkludere, at den umiddelbare undersøgelse af bilen, den ikke gav noget resultat. Så derfor rykker vi videre til det, som jeg kalder danskertesten. Anders Koldings egen test skal endeligt afgøre, om manden får lov til at fortsætte ind i Danmark eller ej. Nu kommer vi til det, der hedder danskertesten, ikke også? Der. Hvem var
Holger Danske. Det er ham, der sidder inde i Kronborg? Det, ja, og nej. Det er også et flytfirma, og det var det, jeg tænkte på. Hvad for en film er Jarl Friis Mikkelsens bedste film? Op på fars hat. Ja, det er fuldstændig korrekt, men det gælder ikke, fordi det var bare et trickspørgsmål. Alle hans film, de er gode. Hvem var H.C. Andersen? En digter. Det var Danmarks første officielle bøsrøm, så det var forkert. Christian den 4. En konge. Det er så en restaurant. Det var også forkert. Sådan. Og så, halal Håkan, det kører ikke lige helt, som du havde regnet med, måske? Det hedder Haja. Ja. Hvordan ser Dannebrog ud, hvis du skal skrive det for mig? Det er rødt med et kors. Det er så helt forkert. Det er en hvid baggrund med fire røde kasser på. Anders Koldings danskertest er netop ved at være slut, da den mistænktes kone pludselig dukker op. Hvad er Danmark kendt for at have frigivet 1969? Hvad foregår der her? Så som lyn fra en klar himmel, ikke? Så kommer kebabens kone, Sam, eller en af dem jo, jeg ved ikke, hvor mange han har, men altså, så kommer hun rendende og far op og hister op og kom herned, og hun er advokat og sådan noget. Og der er hun bare nødt til at trække sig. Kør forsigtigt, der kunne være en bombe i bilen. Umiddelbart efter de kører, så laver jeg så et opkald til en kollega lidt længere op i landet, op ved Aften Rar, og gør dem opmærksom på, at der kommer en sort Fiat Cinquecento. Nu skal du høre lige om, jeg vil skyde på omkring 20 minutter, der kommer der en sort Fiat Cinquecento op mod jer, og den mangler sidespejl. Så det kan du lige knalde den for, og der sidder en af de skide afkat i. Og det er ikke noget, jeg gør, fordi jeg har lyst til at ramme den. Det er simpelthen noget, jeg gør af medmenneskelighed. Man er ikke glad af sten, jo. Det er farligt at køre uden sidespejl. Så nu tror jeg nok, de ved, hvem det er, der bestemmer her i landet.